Jeg hedder Dennis, og jeg er købmand her på Nordens Allé 14-98-00 Jørgen. Vi er en lokal sparbutik, som handler med de lokale varer. Vi har blandt andet ost fra Engstrup, E fra Bøge i Tors, og en lokal honning forhandler også. Vi har også øllet ude fra Vendia, Ryghus, Væsken også, og sild fra Hirsens.